Undskyld, kan du hjælpe mig med at finde vej? Jeg prøver at finde det nærmeste bibliotek. Selvfølgelig. Først skal du gå lige ud, indtil du når enden af gaden. Skal jeg dreje til venstre eller højre ved enden af gaden? Drej til venstre og fortsæt, indtil du ser en park på din højre side. Biblioteket ligger lige overfor, ved siden af skolen. Så biblioteket er ved siden af skolen og over for parken. Er det langt herfra? Det er ikke for langt. Efter du passerer banken på din venstre side, vil du se biblioteket lige rundt om hjørnet til højre. Hvis jeg vil tilbage til togstationen bagefter, hvordan skal jeg så gå? Efter du har besøgt biblioteket, skal du gå tilbage mod parken, men i stedet for at dreje til venstre, skal du fortsætte lige ud. Ved det næste kryds drejer du til højre. Togstationen vil være på din venstre side bag museet. Forstået. Så jeg går lige ud, drejer til venstre ved enden af gaden, finder biblioteket over for parken, og for at komme tilbage, går jeg lige ud igen og drejer til højre ved krydset for at finde togstationen på min venstre side bag museet. Præcis. Togstationen ligger over for busstoppestedet, så du kan ikke gå glip af den. Mange tak for din hjælp.